Kære Britt og Henning, hjertelig tillykke med dagen. Det er et godt klaret 50 år. Det må jeg sige. Det er sådan, at Werner... Jeg kan ikke høre dig derovre, Ville. Werner, han plejer altid at holde fest. Jeg kan ikke høre dig. Nej, det var mig det. Werner plejer at holde festtalen, men den fornøjelse, synes jeg ikke, han skal være det ene år. Det synes jeg ikke. Så derfor må I høre lidt på mig. Og, jeg kunne godt tænke mig at lave en rigtig god sammenkomst. Vi var besøgt her i Skodborg for mange, mange år siden. Det var en nytårsaften. Det er den festligste nytårsaften, jeg nogensinde har haft. Vi gik fra hus til hus, og alle var gæstfrie og var klar med drinks, så det gik bare derud. Et sted, der kun mand hjemme, man har jo faldet en søvn. Nej, det var en nytårsaften, som jeg aldrig glemmer. Men husk, hvis der er nogen, der hører, at Brita og Lille snakker om mig, så skal I trække alt det fra. Så er det nisseland. Hvis der er nogen her, der ikke får for nisser, og ikke har besøgt Brita og Henning, så skal I bare besøge dem ved juletid. Så får I for nisser. Det vil jeg love jer. Jeg har aldrig set så mange nisser i et privat hjem. Aldrig. Og jeg opgav til det. Og selv motorcyklen havde de indsat. Så de er ikke dumme. De vidste ikke, at han kører ikke om vinteren. På et tidspunkt så købte vi Henning og Brittes aflagte campingvogn, og de kom over til os natten i Sverige. Der havde vi en hytte over, og vi havde en aftale om et tidspunkt, men de kunne ikke forstå, hvor de blev af. Så det viste sig så, at vi havde taget en ekstra skovtur og pakket rundt med den her store campingvogn. Så opdagede jeg op ved naboen, jeg kan se, at jeg holdt en campingvogn og en bil. Så der var 500 meter op. Jeg slog og fakse på armen, og det kan jeg huske. Ja, men det var så hyggeligt. Ja, I fandt det. Det var rigtig hyggeligt. På et andet tidspunkt, så ringede Brita til os. Vi var oppe i Sverige. Så ringede hun og sagde, hvor er I henne? Vi er oppe i Sverige. Godt, vi er lige på vej derop. Det var da fint. Så kom endelig og besøg os. Ja, nu skal vi sige, nu skal vi sige, om vi kommer. Men nu siger vi. Næste morgen var vi nede og bade i Badsøen. Det gjorde vi hver morgen. Og hvem holdt nede ved Badsøen? Det gjorde Brita og Henning. De kunne kende deres bil og campingvogn den nye. Og så gik vi ellers ned til vandet sammen. Men Brita var ikke så glad ved at komme med. Hun var lidt kuldskært derude. Henning, han har vel frisk i vandet. Og stod og hæv i Brita. Men det endte med, at Brita vundet Henning op. Ja. Så har vi haft nogle rigtig gode stunder sammen. Vi har jo været op til. Og vi var på en rigtig god tur, husker jeg.
rundt i omegnen. Vi var nede ved noget, der hed Rosarobo. Og vi havde madpakker med og så videre, men så blev det regnvejr. Og hvad skulle vi så gøre? Så fandt vi badeskuer. Det var godt nok for mænd, så vi satte på række i det her badeskuer og spiste vores madpakke. Brits og Lille, de sad og ryst i frugten. Ja, og til slut, Brits og Henning, så vil vi gerne sige mange tak for jeres omsorg og alle de gode stunder, vi har haft sammen, alle de gode spil, vi har haft sammen. Det har været rigtig hyggeligt. Det skal jeg have tusind tak for. Og så synes jeg, vi rejser op alle sammen.